Hej, Uffe fra Bango her. Vi forhandler ledrejseporte, og vores topseller er Unipro SMP. Unipro SMP blev produceret af Wisniewski i Polen, som er en af Europas førende producenter af garageporte. Det sikrer både kvalitet og god leveringstid og en fornuftig prisniveau. Jeg vil herigennem gennemgå nogle af fordelene ved at vælge en Unipro SMP og hvad den kan gøre for dig. En af fordelene ved Unipro SMP er, at den kommer i et kompakt design. Den fordel det gør, at den har kun 10 cm overhøjde, som er en af markedets laveste. Fjedersystemet er et skrækfjederløsning, som sidder i siden af skinnen. Det gør den nem at vedligeholde på sigt. Derover det kompakt design gør også, at den er nem at montere selv. Hvis man ikke selv ønsker at montere, så kan vi også stå for montagen. Alle paneler er stålpaneler og har 40 mm isolering i. De har en rigtig lav U-værdi, og derved sikrer det minimalt varmetab. Derover kommer panelerne i et stort udvalg af ralfarver. Man kan også få i træimitation eller træstruktur. Ultimate Pro er en moderne og kraftig motor. Den er blandt markedets hurtigste, og med sit indbyggede Wi-Fi er den nem at betjene på din telefon lige meget hvor du er. Som standard medfølger der 2 kvalitetsfjernbetjeninger. En anden fordel ved Uniproen det er, at alt er sikkert pakket ind i en kasse. Det sikrer os, at vi ikke får skader under transporten. Derudover er alt samlet i kassen klar til montage. Hos Bango har vi altid et stort lagerprogram af standardstørrelse Unipro SMP klar til levering.